Hvis man gerne vil bygge billigere, så er man nødt til at gå til den proces på en anden måde end den traditionelle. Det er lidt mere krævende, det er lidt mere bøvlet. Der er nogle risici, man slipper for, men så kommer der nogle andre risici, man også skal forholde sig til. Den enkelte model er, at hvis man f.eks. vil bygge et bofællesskab, det er, at man selvfølgelig danner en gruppe, men denne gruppe skal så på et ret tidligt tidspunkt tage kontakt til nogen, som ligesom kan være projektbærere, nogen, som kan udvikle projektet, nogen, som enten er en developer eller en investor, eller har et samarbejde med nogen, som kan investere penge i projektet. Et eksempel på sådan en enhed eller en organisation, som de fleste af os nok kender til, er Alminer, som er sådan en blanding mellem et datingbureau for folk, som gerne vil bo i bofællesskab, og så en udvikler eller en developer. Det er en lidt enklere løsning. Det kræver ikke, at man er så meget på som forening, som vi er, men man er alligevel nødt til at være en del på. Men der er en masse formelle ting, man slipper for. Det betaler man selvfølgelig for. Alminer skal have omkring en 15-20% for at løfte deres del af arbejdet. Alminer vil entrere med en entreprenør, som skal omsætte det her tegnede projekt til et byggeri. Der er jo en proces omkring det. Der er en udvikling af projektet. Og så er der også et provenu, som den her entreprenør skal have for at udføre det her projekt, de er blevet bedt om. Det provenu ligger også typisk omkring 15-20%. Så hvis man bare tager de to procenttal lægger sammen, altså developerens provenu og totalentreprenørens provenu for at udføre det her projekt, man laver en aftale om, det giver altså en merpris på stedet mellem 30 og 40%. Så skal man bygge noget, der er billigere, så skal man skyde nogle af de her led ud. Man skal spare på developeren. Man skal spare på den proces, som handler om, at man får nogen til at tegne et projekt for sig. Og det kan man gøre ved at, eller det er man nødt til at gøre ved at finde nogen, som har noget på hylden, har noget i deres portefølje, som man så siger, det her, det taler lidt ind, de vil gerne vil. Så får man passet det lidt til, og så er det man går med. Fordi på den måde så får man et projekt, som ikke er tegnet fra scratch, og man slipper for de udgifter, der er i forbindelse med det. Det sætter så nogle andre begrænsninger. Man taler ind i en ramme, man taler ikke sådan helt fra bunden af. Det kommer vi heller ikke til. Vi kan jo ikke skabe noget fra bunden af lige præcis sådan, som vi tænker og ønsker og drømmer om det. Men vi får givet nogle rammer, og inden for det, så skal vi så have ting til at spille og udvikle sig. Jeg kender jo ikke til noget projekt, jeg tror ikke, det er nogen af jer, der gør, hvor man havde de største, vildeste, mest fantastiske drømme, og så blev det bare omsat, medmindre man stod med en meget stor privat pengesæt. Fordi alting bliver hurtigt dyrt, og man er nødt til at scanne på omkostninger og finde nogle andre løsninger, eller droppe nogle tanker og visioner, man havde, og så gøre noget helt tredje, eller prøve at skabe det på en anden måde. Det gælder alt byggeri, det gælder også Sjællandsmod. Så når vi skal skabe et bofællesskab som Skovhaven, så er vi altså nødt til at gå anderledes til opgaven, hvis vi også skal skabe et bofællesskab, som ikke kun er bæredygtigt i forhold til ressourcer og miljø, men også er økonomisk bæredygtigt. Og det er derfor, vi har fundet byggefirma, som vi har gjort. Vi er ikke startet med at kontakte en tegnestue, som så kendte et byggefirma, eller var en del af et byggefirma, eller havde nogle særlige entrepriseaftaler. Vi har screenet landet for byggefirmaer, som byggede i træ. Det gjorde vi helt tilbage i foreningens spæde barndom. Fandt nogle byggefirmaer, som kunne bygge noget, som talte lidt ind i vores arbejdstegning, uden de skal til at starte helt forfra.
Altså de havde noget i deres portefølje, som visuelt talte til os, og som også kunne omsættes ind i vores arbejdstegning omkring funktionel indretning og udnyttelse af rummet. Vi havde på det tidspunkt udregnet en referencepris, den taler jeg om i en anden video, og så skrev vi ud til de her byggefirmaer, som vi havde udsøgt os. Altså vi skrev ikke til dem alle sammen, vi skrev til en god del, tror vi skrev til 15 stykker, og så var der de fleste svarede tilbage, og dem der svarede tilbage, der udvalgte vi så nogen, som ligesom matchede os. Matchede også i forhold til det, de kunne, men også matchede også i forhold til pris. Og det vi ikke gjorde, det var, at vi sagde, vi kan godt tænke jer, at I bygger sådan her, og øvrigt så vil vi give det her for det, kan I fikse det? Så vil nogle af dem nok melde fra, og nogle af dem sige, ja, det kan vi godt, men så vil der så ligge nogle skjulte udgifter, som ligesom vil komme oveni. Vi spurgte, hvad det kostede. Nogle byggefirmaer, der kunne vi se, hvad et hus ville koste, og de blev så filtreret fra alene på den baggrund. Men ellers så fik de mulighed for at melde tilbage, hvad skulle de have for at bygge et hus på de her givne mål ud fra den her arbejdstegning og ud fra det, de allerede havde. Og det fik vi sådan priser tilbage på, og det er de priser, som har dannet basis for vores referencepris. Det er også vigtigt at have en fair relation til byggefirmaet, sådan så de ikke føler sig presset. Det giver den bedste relation. Det betaler sig også økonomisk for os i den sidste ende. Så hvad skal I have på det her? Det fik vi prisen på, og så har vi taget den derfra. Og antallet af byggefirmaer, vi var i dialog med, det blev så reduceret hen ad vejen til et enkelt byggefirma, nemlig det byggefirma, som hedder Greenhouse. Og det har så været dem, vi har sparet alting op på, eller det vil sige, har målt alting op på efterfølgende. Så når vi nu skal vælge byggefirma her i Skovhaven inden så længe, så er det nogle byggefirmaer, som har noget, vi har kigget på. Og som vi har sagt, det kunne godt tale ind til os, det kunne godt fungere ind i vores koncept. Men lad os se, om de også holder. Så de kommer med det, der er deres. De kommer ikke med et nyskabt bud på, hvordan de omsætter de ønsker og drømme og visioner, vi har haft. Så de giver en ramme, og inden for den ramme skal vi så realisere de ønsker og drømme, som vi ellers har, omsætte det ind i vores bolig, eller omsætte det i det areal, som er fælles. Så byggefirmaerne har det, de nu laver, og ud fra det tager vi stilling til dem. Så hvis der er nogen af jer, som vil sidde og undre over, hvorfor er der byggefirmaer, som har fundet på den her løsning, så er det fordi, at vi har bedt dem om at levere noget inden for den løsning, som de har.